musik. Nu tænkes der. Man kan se på Svend, når han tænker. Og clean graffiti mere end 2 gange om dagen. Det er trappen. og sådan har vi nogle små hemmeligheder alle sammen, ikke? Ja. Hov. Det er et smuk hik. Smuk hik. Nej, det, jeg bliver ikke præsenteret. Goddag, søn. Hvad hedder din søn så? Han hedder Tobias. Hej, Tobias. Og ham her, han hedder Svend. Det kunne da være hyggeligt at hygge noget mere. Men det hygger jo i forvejen. Jeg kan ikke sige, at jeg har 5 år, eller 10 år, eller 2 år. Det eneste, jeg kan sige, at jeg har i dag, og så er jeg her måske i morgen. Ej, se, nu sker der noget godt. Nu kommer min yndlingsblondine. Glem. Hun vil heller ikke kysse. Jeg havde ikke nogen penge som lærling. Det var fordi, det var min far, der tog dem fra mig. Den onde far. Han tog alle pengene. Og så fik jeg rigtig arbejde. Og så fik jeg så mange penge, at jeg både kunne købe en budcykel, en bas og en masse andre ting med B. Det her, det er en gynækologisk øvelse på en gasovn. Jeg synes, vi skal flytte. Det her hus, det er gammelt og beskidt. Nu vil jeg godt flytte. Jeg vil godt flytte, når det er værd til at flytte. Så hurtigt som muligt. Det bliver fedt at komme et sted hen, hvor der ikke er vinduer. Der er 0 vinduer, der er fængsel ved siden af, så man kan simpelthen ikke. Og der er ikke rigtig nogen, der går på taget. Så. Og så bliver det sådan nogle kæmpe vinduer, som man ikke kan smadre. Eller sådan nogle døre.